Velkommen til Lys i December. Lys i December er en frivillig hjælpeorganisation, som hvert år i december måned tilbyder gratis fjernhealing og gratis telefonrådgivning. Det er i år 12. år, organisationen tilbyder denne hjælp. Fjernhealing foregår hver aften i december måned kl. 20:30 til 21, hvor vi giver dig og jorden healing. Du kan selv være med til at hele jorden ved i ovennævnte tidsrum at sende dit hjertes lys til jorden, til venner og til dig selv. Vi er alle uddannede healere, de fleste af os med baggrund i Reiki. Nogle af os arbejder fuldtids som behandlere, f.eks. med clairvoyance, kanalisering, rensning af huse, forskellige former for healing. Nogle er deltidsbehandlere og har et job ved siden af. Det vil derfor være forskelligt, hvad vi kan tilbyde. Forhør dig nærmere. Fælles for os alle er, at vi i december måned ønsker at række en hjælpende hånd til mennesker i håb om, at disse må få et større velbefindende, en øget livsglæde og et bedre liv. Samtidig får vi jo også selv et bedre liv ved at hjælpe andre. Julens budskab er glæden. Glæden ved at give og modtage gaver på mange forskellige måder. Vores gaver koster ikke noget. Ikke for os, ikke for de personer, der tager imod. Dette er universets gratis glæder, vi formidler til dig. Vi og jorden har sådan brug for lys og glæde, specielt i denne turbulente tid med terror og krig i verden. Vi opfordrer alle til at finde måder at formidle lys og glæde til hinanden. Det koster ingenting, det er gratis. Og til gengæld risikerer du, at dit hjerte flyder over. Jo mere lys og glæde du giver, jo mere får du igen. Det er så let. Prøv det, og dit hjerte vil lyse. Lad dit indre lys stråle. Gratis til glæde for dig. Lys i december tilbyder gratis fjernhealing og gratis telefonrådgivning. Vi tilbyder gratis telefonrådgivning hver mandag og torsdag kl. 21 til 22, hvor vi vil lytte til dig og give dig forslag til, hvordan du kan komme videre i dit liv, sådan at du selv er den, der sætter gang i din proces. Vi ønsker dig alle en rigtig, rigtig dejlig tid, og du kan finde os på hjemmesiden Lys i December, www.lysidecember.dk. Vi glæder os til at møde dig.